Explain Everything er en app, der kan bruges til at lave videopræsentationer her på iPad'en. Jeg har den til at ligge hernede. Nu prøver jeg at åbne den. Når man åbner programmet, så får man først en oversigt over alle de præsentationer, man har til at ligge inde i programmet. Og så får man også mulighed for at lave en ny ved at trykke op på det her plus heroppe. Det prøver jeg nu. Her kan jeg så vælge, hvordan mit layout skal se ud, når jeg arbejder. Nu vil jeg gerne have, at jeg arbejder her med sort baggrund. Så den tager jeg nu. Det jeg så får frem her, det er mit værktøjsbord. Herover til venstre har jeg en masse værktøjer, jeg kan bruge til at få ting ind på den her sorte baggrund. Og hernede på bunden, der har jeg en masse værktøjer, jeg kan bruge i forbindelse med mine optagelser. Nu vil jeg gerne lave en videopræsentation her, der retter sig mod matematik, og den skal handle om gangemetoder. Så jeg starter med at lave en overskrift her på min videopræsentation. Jeg trykker herover på det her A. Og når jeg har trykket der, så kan jeg så trykke hvor som helst på skærmen, og så får jeg så mulighed for at kunne skrive. Nu kommer mit keyboard her frem, mit tastatur frem. Og der skriver jeg så gangemetoder. Gangemetoder. Sådan der. Hvis jeg nu gerne vil gøre det her større, så trykker jeg igen over på A'et, holder lige fingeren ned et øjeblik, og så får jeg så mulighed for at kunne gør det her. Nu vil jeg have den op på 45. Jeg kan også vælge en anden skrifttype, hvis det er det, jeg vil. Jeg trykker igen ud på skærmen, og så kan jeg så trykke på det her lille rettetegn heroppe, der betyder, at nu er videoen færdig. Hvis jeg gerne vil flytte med det her, hvis det nu skulle have stået heroppe i toppen, så skal jeg sørge for, at den her finger er trykket ind, fordi så kan jeg rykke rundt med de ting, jeg har til at ligge her på skærmen. Nu sætter jeg den heroppe. Den her videopræsentation her, det er en præsentation, som jeg som lærer gerne vil lave til mine elever. Men det kunne jo også være en præsentation, som eleverne skulle lave til læreren, altså hvor en elev skal forklare, hvordan det er, man ganger til læreren. Det kan der være deler til sin klassekammerat, der kunne det også være, og det kan der være rigtig mange gode oplevelser i forhold til at lære. Måden man gør det på herinde, det er, at man kan vælge sådan en pind herover, og den kan man skrive med herude på det sorte. Nu prøver jeg lige at tage den. Hvis jeg lige holder fingeren nede på den, så kan jeg så vælge, hvor tyk en pind jeg gerne vil have. Nu tager jeg så lige den anden mindste her. Så vil jeg også vælge en farve, og det gør jeg så hernede i bunden, og vælger en farve hernede. Det gør jeg ved at holde fingeren nede, og så kan jeg så vælge en gul for eksempel. Nu prøver jeg lige at tegne herude, og nu vil jeg gerne lave et regnestykke, og det skal så være 5 gange 25. Og det har jeg så skrevet op her på min tavle. Det jeg så gerne vil, det er at lave en video, hvor jeg viser og forklarer, hvordan man regner det her. Og jeg laver en video ved at gå hernede på den og trykke på den her optag-knap. Så det prøver jeg at gøre nu. Det der så sker, det er, at appen begynder at optage, og man kunne se her på de her tal her, at der bliver optaget. Nu prøver jeg at optage her. Nu er videoen så i gang med at optage, og nu kunne jeg så henvende mig til eleven med at sige, det her det er en video, hvor jeg forklarer, hvordan man siger 5 gange 25. Og det handler jo så om, at man skal sige 5 gange 5 allerførst. Og for at vise det, der vil jeg så kunne tage den her røde symbol herovre, lige holde fingeren ned på det, så får jeg nogle forskellige muligheder for at altså markere. Og hvis jeg nu tager den, der er trykket ind her, så kan jeg altså, når jeg så optager, så kan jeg sige, det jeg skal gøre først, det er at tage det her femtal her, og så skal jeg gange det med det femtal, jeg har herover. Det gode ved at have sådan en rød markør her, når man laver sådan en video, det er, at når man laver en video på en iPad, så har man ikke nogen cursor, altså nogen pil, ligesom på en computer, man kan bruge til at pege med. Den eneste grund til, at jeg kan pege den her videovejledning her, det er, at jeg sidder og optager det her på en computer. Altså jeg har koblet min iPad til en computer og bruger så egentlig musen fra computeren til at pege med. Men hvis man bare sidder og laver en video på iPad'en, så kan man ikke pege. Og derfor er det super at have sådan en rød prik her, så man ikke skal sige, det er femtal til venstre, eller det er femtal til højre, men at man simpelthen bare kan pege på det. Nå, men altså, som I kan se, jeg er stadig ved at optage hernede. Nå, men jeg vil så gerne sige, jeg vil så gerne lige vise, hvordan man regner det her ud, så jeg går op og tager en blyant igen, og så siger jeg, det får jeg så forklaret eleven, mens jeg skriver det op her. Og
Og så har jeg så min færdige video. Så trykker jeg så hernede på stop. Nede på bunden igen. Og så kan man se her, så har jeg så en video, der var 1 minut og 36 sekunder. Jeg kunne så, hvis der så var en noget yderligere, jeg skulle forklare den her video, så kan jeg så gå ned og vælge hernede og hoppe videre til den næste side. Jeg har så ikke lige nogen næste side lige nu, så den skal jeg først stoppe og lave heroppe på det her plus. Så den laver jeg lige nu. Så får jeg så 2 ud af 2 har vi så. Før, nu går jeg lige tilbage. Før var vi på side 1 ud af 2. Nu er vi så på side 2 ud af 2. Okay, jeg kan så igen tegne og fortælle. Jeg kunne også vælge her på det her dokument her med et plus og sætte nogle andre ting ind i min præsentation. Måske vil jeg gerne have et billede ind, som jeg har til at lægge min kamera og rulle. Måske vil jeg gerne tage et billede eller optage en video. Og ellers så kunne jeg også tænde en hjemmeside og sætte ind her. Og det er et ret brugbart redskab. Det er en browser, jeg sætter ind i min præsentation. Og det her, det kunne så for eksempel være en vejledning til, hvordan man bruger, nu tager jeg lige skoletube her. skoletube.dk. Det jeg så får her, det er altså så en hjemmeside, der bliver åbnet op inde i min præsentation. Jeg har stadigvæk hele min værktøjslinje, både her til venstre og her nedenunder. Og så kan jeg så faktisk begynde at optage igen. Nu trykker jeg igen på optag. Og så kan jeg så sige, okay, det her skoletype her, der skal man først logge ind med sit unilogin. Og det gør man op i højre hjørne, og så tager de min prik her og viser. Det er altså heroppe, man skal logge ind. Når man så har gjort det, så kan man det ene og det andet. Og man kan der også søge efter videoer, det kan man her. Så på den måde, der kan jeg altså nu her lave en... og jeg kan da ikke gå ind i den her browser altså og bruge den som en browser ved at skrive i den. Nu kan jeg for eksempel ind og søge efter... Det er for eksempel gangemetoder. Jeg kan vise eleverne, at man kan bruge SkoleTube til at finde videoer om gangemetoder. Her bliver der så åbnet 2 videoer op, og der vil så kunne vælge den ene af dem og vise det til eleverne. Så det er altså en måde at kombinere en hel masse ting i en videopræsentation. Nå, når jeg så er færdig med det her, så nu er jeg færdig med at optage min video, jeg har trykket stop. Så går jeg så hernede i bunden og trykker på den her mappe her. Nej, undskyld, jeg skal trykke på den her filmrulle med en pil opad. Og det betyder, at jeg nu gerne vil eksportere det, jeg har lavet som en film. Og det kan jeg enten lægge på YouTube, eller så kan jeg også eksportere det til min kamerarulle. Det er det, vi har her ved siden af. Og hvis jeg eksporterer det til min kamerarulle, så har jeg mulighed for efterfølgende at uploade det til SkoleTube, hvor jeg så har en kanal, hvor mine elever kan gå ind og tilgå de her videoer fra. Så hvis jeg nu trykker Movie to Camera Roll her, så begynder den at eksportere. Og det kan altså godt tage lang tid, alt efter hvor meget man nu har inde i sin præsentation, tager det her så et stykke tid. Især hvis man har video osv. Så der må man lige regne med, at når man har lavet sådan en video her, så skal man gå i gang med at lave noget analogt væk fra iPad'en. Det kan tage helt op til en halv time, hvis det virkelig er en lang videopræsentation, man har lavet. Men altså et redskab til, at man kan lave præsentationer til eleverne, vejledninger til eleverne, eller hvor eleverne også kan lave, altså det kunne også være en måde at lave en aflevering på for en elev, i stedet for at lave en skriftlig aflevering, så lave det her som en video, lave en aflevering som en video, hvor at man viser nogle billeder, tegner og fortæller. En meget, meget god måde at kunne omforme sin viden på en anden måde end lige tekst. Så det her, det var altså en præsentation til, hvordan man bruger Explain Everything, og nu lader jeg den så lige komprimere den her video her, og så bagefter, så vil jeg så lægge den på SkoleTube og dele den med mine elever.